Hvad får vide? Ej, okay. Ej, det var også ondt. Tobias. Ej, det er Tobias. Hallo. Da jeg kom hjem, der var hoveddøren åben. Var det der, der åbnet den? Nej, jeg har ikke åbnet den. Jeg så også, at en af de store knive derude var væk. Jeg er lidt bange for, at der er en morder i huset eller andet lort. Det skulle da fucking noget andet. Ja, okay, men vi kan lige prøve noget. Hvis du kom ned for at dræbe os, klap i hænderne. Åh! Oh! Ej! Flyt dig! Din fucking tur! Se, den der. Den er væk med den. Shit, en dag. Altså, ja. For satan. Det er godt, du er her. Ja. Og jeg er her. Herovre, der har vi reserve, Oscar. Hej. Hvad fanden? Du er grim. Eller hvad? Hej. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag skal vi lave noget rigtig sjovt. Vi har set lidt på YouTube, og meget lige så vi rigtig godt lide det her med, at vi sådan skal gætte ting. Altså fordi vi har lavet mange af de her videoer, hvor vi gætter pigers alder, eller gætter YouTubers alder. Præcis. Så i dag tænkte vi simpelthen, nu er det vores tur til at lave en gætter fans alder. Vi er aldrig med på trenden rigtigt. Vi kommer ud der. Vi kommer altid bagefter. Og det har nemlig rigtig mange andre YouTubere, danske YouTubere har lavet det her før. Men vi tænkte simpelthen, at det kunne være rigtig sjovt at gætte jer derudes alder og få jer sådan lidt mere med ind i vores videoer. Så vi har altså spurgt jer på Snapchat, om I ikke kunne sende et billede af jer selv og så skrive til os bagefter, hvor gammel I er. Fordi så skal vi altså nemlig prøve at se, om vi kan gætte jeres alder her. Jeg eller Oscar sidder foran kameraet, og så en af os går om bagved enkeltvis, ikke? Ja. Vi kommer til at sidde en person her, en bag kameraet. Så viser billedet og afslører alderen, efter man har gættet. Men den her video tager dig helt, kan vi så ikke se, om vi kan ramme 8000 likes på den her video her. Det kunne være fuldstændig fantastisk. Og hvis du ikke har subscribet til Kendall The Kanal nu, så går du lige hernede på den røde knap og tryk abonner. Vi er snart på 170.000 subscribers. Og det går også sindssygt stærkt. Fuldstændig vanvittigt med alt det vilde respons og support, I giver os derude. Ja, I er fantastiske. Dejligt. Lad os bare komme i gang med den her video. Hvem starter? I stedet for at afgøre det over en sted slags papir, så afgør vi det simpelthen. Vi ser, hvem der kan slå hårdest. Den, der først bliver knocket out, har altså tabt. Ja. Ja. Er det det, vi gør? Ja, det er jo så for sjov, ikke? Jeg mente det jo ikke. Har du ment det ikke? Nej, jeg mente det ikke. Det var for sjov, hold nu kæft. Tag den med foden. Sten, saks, papir. Og jeg har simpelthen papir. Jeg har saks. Og du kliver mig i stykker. Så du bestemmer, hvad du gerne vil. Vil du stå bag kameraet foran kameraet? Jeg starter foran kameraet. Jeg går bag kameraet, og så kommer det første billede lige her. Du er klar her til det første billede. Kan lige sige, jeg er ikke så god til at gætte alder og sådan noget. Jeg har endt med nogen, som er bare lovlige, men hold nu kæft, altså. Det kommer du også til i dag. Første billede kommer her. Og okay. Ja, okay. Der er noget filter på her, så det kan være lidt svært at se. Ja. Ja. Okay. Ja. Ja, for satan. Hun er ikke ældre end 14. Ja, det er gæt. 12 år. 12. Det er faktisk fuldstændig rigtigt. Jeg er 12 år. Sådan, mand! 12 år gammel her. Okay, okay. Det der er simpelthen rigtigt. Den første rigtigt. Det var sindssygt nok. Men så er det simpelthen også hans tur. Og han kommer her. Sådan. Yes. Så er han her. Den unge spiller, som spiller. Fodbold, ikke? Fodbold. Ja. Fuck, jeg glæder mig til det her. Det er fucking griner. Lad os gøre det. Vi har simpelthen en her. Vi har en der. Ja. Ja, hun er der. Lyst hår. Jamen, jeg kan lige dreje lidt. Det er også lige til at gøre sådan. Det ser godt ud. Det er okay. Det ser godt ud. Hvad mener du med det? Altså, det er jo et godt billede. Det er jo ikke det. Det er en køn pige. Det er ikke det. Det skal da ikke komme an på det. Hold nu kæft. Er du værd med at sidde der og lave det der? Just prøv her. Jeg elsker dig, Just. Det er slet ikke, hvad det gør. Man kan godt... Altså, okay. Nu kører vi den for langt. Hvor gammel tror jeg, hun er? Den er også svær. Altså, nu må I endelig ikke blive fornærmet ude. I må endelig ikke blive sidde og blive ked af det. Gud for hoften. 17. 17 år gammel. Vi er jo... Ja, vi er oppe i den alder. Det er faktisk fuldstændig rigtigt. Hun er 17 år gammel. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Mener du det? Ja. Fuck, vi er gode, mand. Hvad sker der lige? Vi gætter bare jer selv. Altså, der er ingen tvivl. Jeg tænkte 17 med det samme, altså. Jamen, to rigtige. Skide godt. Ja, har vi lige to rigtige træk, eller hvad? Ja, det er sindssygt, mand. Folk tror, vi snyder helvede. Kom med et billede mere. Jeg kan mærke, at vi er på den grønne linje nu. En flot fyr. Okay, han hedder Lukas, ham der. Ja, han hedder Johan. Nå, ej, tempo. Ja, jeg skal lige fuck den op for os her. Lige få en forkert. Shit, man. Okay. Jeg vil skyde på 13, men det er også bare fordi, jeg ikke gider at gætte på 12, fordi det har jeg lige gættet på. Står der mere? Ej, det er det ikke. Er det 13 eller hvad? Er det 13 år? Hvor er det sindssygt, mand. Hvad sker der, mand? Vi kender dem alle sammen, ikke? Nu er det mig, der fucker den op. Jeg gider ikke. Jeg skal ikke fuck det her. Vi har 3 ud af 3 rigtige. Det er faktisk... Altså, vi snyder ikke. Nej, altså, vi snyder ikke. Er du klar? Der er hende her. Det er en lille smule utydeligt billede, men ja. Du kan godt se. Sort-hvid her. Er det en Victoria Garber-ring? Det er det kraftede med os. Nå, det er slet ikke det, vi skal snakke om. Har du set nok? Okay, jeg tror, hende her, hun er ikke blevet konfirmeret over. Hun er lige året ældre. 14? Hold nu kæft, hun er 14. Det er simpelthen forkert. Hold nu kæft. Så jeg ville have sagt 15, så. Hun er 13. Nå. Okay. Nej, vi lader det bare. Jamen, 13. Det er fuldstændig rigtigt! Yes, skide godt! Nej, okay, altså. Ej, du gætter forkert. Ja, jeg gætter forkert. Først er forkert. Her har vi næste levende billede. Okay. Frisk og fræt i det her. Ja, det er han, det må man sige da. Fordi han er nemlig... Ja, jeg ved, hvad han er, hva'? Drenge, de er lidt lettere. Ja, det er lidt lettere at gætte drenge. Men piger, fordi de tager så meget makeup i hovedet, så er det pisse svært. Men han er... Jamen... Hvad? Et skud for knæhasen. 12 år. Nej, han er fandme 11, ham der. 11 år gammel. Sagde du sgu rigtigt, han er 12 år.
Ja, tæt på, tæt på. Ej, pis, der mistede også lige min streak, altså. Ja. Det er nøjeren, det her spil. Det er pis nøjeren. Vi har hende en rød sweater, nogle gode øjebryn her. De sidder lige som de skal. Nej, nej, det var ikke ironisk. De gør det. Jeg har et bud. Kan vi lige lege all under? Lige en gang. 14. Nej, nej, fordi nej. Det er det, den snyder med jer piger. Det er toårsreglen. Hvis man gætter 14, så er det 2 år under. Var det ikke sådan en toårsregel, hva'? Det er noget med under. Ja, hun er 15. Du skal ikke sidde og lave det der. Jeg sidder ikke lave noget. 16. Okay. Hold nu kæft. Hun er 14 år. Så det er endelig far. Det er 14, eller hvad? Okay. Nej, 15. Hun er 15. Jeg sidder ikke og laver noget her bag kameraet. Siger du 15? 15, siger 15. Det er fuldstændig rigtigt. Er det rigtigt? 15 år. Åh, oh, det er det, jeg sagde. Mellem 14 og 16, ikke? 15. Hvad sker der lige nu? Hvorfor er vi så gode til det der? Det har jeg slet ikke regnet med overhovedet. Vi har det bedste fans i verden. Det er derfor, vi kender os alle, jo. Ja. Jeg kommer her. Hvorfor skal jeg have alle drengene? Jamen, jeg skal finde lige. Giv lige gæt hurtigt. 16. Han er 11 år. Det var også tæt nok. Det var i samme talrække, ikke? Hvordan fanden er det blevet lagt ind? The kvindelige expressions. Det ser vildt ud, det der. Har jeg set hende før? Hende der, hun er. Men det er igen der toårsreglen, ikke? Så man skal lige passe på med mit første umiddelbare gæt. Det var de der 18-19 år. Og det er den der, så pissehamrende svær. Jeg giver ikke flere hints nu. Jeg vil skyde på 18 her. Men så kommer jeg til at tænke på toårsreglen. 16 år. Siger du 16 år? Ja. Ja, det er simpelthen forkert, hun er 14 år. For satan, der bliver man snydt bare. 4-årsreglen. Det er 4-årsreglen, vi skal til at bruge. Det er meget emergency case. Vi har simpelthen et kvindemenneske mere her. Og hun ser sådan her ud. Okay, yes. Ja, yeah, jeg har analyseret. Jeg har gennemskuet. Jeg har gået det igennem. Du styrer på det? 15. Altså lige ud. Ikke 15,5. 15. 16. 15. Hold nu kæft. 15. Det er så svært. Det er fucking svært. 15. Det er simpelthen forkert. Hun er 17 år. Hun er 17? Og du fik det ikke med. Den optog lige før, hvor jeg sagde 17. Ja, det kan du sagtens sidde og sige jo. Det gjorde. Ja, har vi en. Okay, man kan sådan sætte billeder ind nu, eller hvad? Godt nok mange piger også. Det er helt vildt. Der er virkelig mange piger. Der er ikke særlig mange drenge. Okay, men hende der, okay. Ja. Det er make-up'en, der gør det, eller hvad? Men det er også lidt bedre end at sige, det er make-up'en, der gør det, hvis hun slet ikke har noget make-up på. Okay, men hende der, hun er hun er i hvert fald en alder mellem 10 og 20 år. Ja, vi er inde på den. Vi er inde der. Okay, vi fint nok. Ja, fint nok. Så tæller jeg på hende nogensinde. Hun er 16 år. Hun er 14. Fuck, det er toårsreglen! Shit, man! Ja. Piss os. Så. Det betyder, I'm serious. Hende her. Det er rigtig godt. Ja, så har vi det hele med. Der er vi lidt højere op, end vi har været. 18. 18 år. Er vi oppe i 19? 19. 19 år. 19 år gammel. 19 er det gode. Lige ud. Hun er lige gammel som os, hende der. Det er simpelthen forkert. Hun er 18 år. Hun er 18. Der var en fra. Du er tæt på. Her kommer næste billede. Okay. Ja, det er en forholdsvis lille tunge i forhold til, hvad jeg troede, hvor gammel hun var. Tungen siger jo nemlig meget om alderen. Det er jo det. Tungen, den siger rigtig meget om alderen. Nu kan man se min tunge for eksempel. Ja, det er en 19-årig, ikke? Ja, okay. du er med der. Satans. Hun er jo gammel nok til at kunne række tungen. Og der skal man jo nemlig være en vis alder for at må gøre det. Præcis. Det passer ikke. Men du har øjenbrynene. Øjenbrynene versus tunge, divideret med næsen, det er 17 år. Men så er der toårsreglen, du lige skal dividere med. Det vil sige 15 år. Er det her det bud? 15 år. 15. Meget tæt på, 16 år gammel. Nej! Fuck! Nej! Satans også! Okay, er du klar til næste her? Jeg er fandme klar. Fordi han er Brøndby-fan. Okay, godt. Ja, ja, Brøndby-fan. Lyst hår, lidt foldet til siden der. Ja, lidt et smørret smil. Godt, godt. Hvor gammel tror du ham er? Det er en god 15. Nej, nej, ved du hvad, for de drenge der, ikke også? De er så gamle, som de ser ud. Så hvad er det endelig svar? 13. Okay, det er faktisk fuldstændig ufattelig meget forkert. Han er 23. Hold kæft. Hold kæft, er han det? Mener du det? Ej, den er rigtig dum. Det er fandme ked af. Undskyld, Patrick. Ved du hvad, kæmpe stor undskyld. Ved du hvad, det er kun for sjov det her. Jeg kan ikke redde den. Nej, ja, du kan ikke redde den. Mig og Patrick, vi bliver aldrig friends igen. Ja, jeg er klar. Her, han er fandme chef. Ja, det må du skulle sige. Åh, lille Mads. Fuck, han ser vild ud. Han er også de der, han er i hvert fald de der 20. Det må han næsten, han er skæg, ikke? Snart til Europa og verden. Ja, det må man sige. Ham der, han er må være 24, ham der. Ja, det er godt bud. Han er 19 år gammel. 19 år. Nå for søren. Som dreng er det jo godt at se ældre ud. Og det kan pigerne også godt lide. Pigerne kan godt lide ældre. Så altså, det var faktisk bare en kompliment. Håber jeg, du tog det samme. Håber ikke, du vil smadre mig nu. Vi har simpelthen det næste billede her. Super godt. Godt billede. Det er næsten Instagram. Hvad er det der? Det må du. Det er det. Fuck, jeg skulle uploade til Instagram. Tør man næsten at sige noget nu? Tør man at sige noget nu? Det er jo det, der er det svære ved det her. Bare gæt 14. Hun er 15 år. Hun er 15? Ja. Er du sikker? Ja. Prøv at spørge igen. Hun er, der står 15. Okay, ikke passe. Der står 15, ja. Hold op. Er du 15 år? Ja, det er 1. Er du sikker på det? Tæt på. 14-15, det kan være det samme. Her kommer han. Hvad skal Friday? For satan, man. Er det dig? Det ligner sgu mig. Hold kæft, det er dig, det der. Det er sgu da mig, det der, mand. Skal vi lige gøre det samme? Ja. Fuck, I er identiske jo. Det er jo fuldstændig sindssygt det der. Fuck, I ligner hinanden, det er vildt. Ligner. Du skal selvfølgelig ikke snudes, du skal gætte hvor gammel ham ungkælen her han er. Jeg skal gætte hvor gammel han er. Okay, men han er jo 19 år. Godt bud, 13. Var det ikke dig eller hvad? Var det ikke dig på billedet? Du er 19 år, du er 19 år gammel. Ej, jeg blev snydt der, det er fandme ikke fair. Ja, nu fik vi lige en grå hoodie på her. Vi har simpelthen en her. Godt, der ja. Jamen altså, ved du hvad, jeg tror at du er 14 år. Det er godt bud, hun er 13. Hun er 13. Titans, mand, det er lige en fra. Ja. Det er bare gangen, mand. Jamen, næste billede. Okay, ja, der er noget sort og hvid der også. Det er lidt svært at se, men altså, det går. Ja. Ja, ja. Jamen, min mavefornemmelse, den siger 16-17 år. Men mit hoved, det siger 14-15. Det er ikke sagt for hinanden med. Hun er 15 år. Hun er 16. For helvede, mand. Det var også det, jeg ville gætte. Skal vi tage det igen? Ja, vi tager det igen. Skud for aften. Bare iskoldt. Ja.
16 år. Ja, det er fuldstændig rigtigt, hun er 16 år. Hold kæft, mand, hvor jeg er så vild, mand. Du er så vild. Vi har en dreng her. Yes. Eller jeg tror, det er en dreng. Ja. Man kan jo i princippet ikke vide. Nej. Men jo, det er nok en dreng. Vi må gå ud. Dejligt smil, nogle pæne øjne. Vi kan ikke se dem så godt, men de er lukket. Men ja, de er der. Der er nogen tvivl. Der er ikke nogen tvivl. 12 år. 12 er de gode. Han er faktisk 13 år. Han er 13. Jeg var lige ved at sige 13. Yes, men det var simpelthen alle de aldre, vi nåede at gætte for den her gang. Tusind tak til alle jer, der har sendt billeder ind til vores Snapchat. Yeah. Og husk at gå ned og add os på Snapchat, hvor snart man skal stå her. Ellers kan man til at stå ned i beskrivelsesboksen. Så yeah. Kan I hoppe ind og add os der, hvis vi er med i sådan en video her igen på et tidspunkt. Der er faktisk sindssygt mange af jer, der har sendt billeder og jeres alder ind til os. Og det vil bare sige mega mange tusind tak, fordi I har gjort. Ked af, at vi ikke kan nå at få alle med i en video. Gå på lige den video her, så må du gerne skrive et rigtig stort fedt like på den. Og så gå ned i kommentarfeltet og skrive stort fedt også, eller ja, hvad du lige har lyst til. Whatever, ikke? Men i hvert fald så er der ikke andet tilbage end at sige tusind tak fordi I har set med. Vi ses. Hej.